ankommet til Nyköping, 100 km syd fra Stockholm. Nu har vi fundet den her parkeringsplads og havn, hvor vi har tænkt os at overnatte. Arild, han skal sove inde i bussen, og mig og Christian, vi skal sove over på græsplænen. Det var lidt regn i aften, så det er ikke så fedt. Vi snakker om at grave et hul, og så kører bilen henover. Vi havde lidt håbet på at finde sådan et idyllisk sted. Godmorgen, Arild. Godmorgen. Hvad med dig, Christian? Har du så godt? Nu er klokken 6:15, og nu er vi på vej til Lagmansören. et kvarter, så har Arild fanget den første fisk. En vaskeægte aborre. Jeg tror, vi slår den ihjel. Det lyder lidt synd, men så kan vi bruge den til at fange større fisk med. Så fanger jeg også en fisk. Mens Arild spiste kage, så gik Thomas og jeg sørget for aftensmaden til i dag. Så er der sat med bål. Så har vi lige fået lov af en meget sød svensker at låne hans båd. Så om et par dage, tror jeg, så skal vi ud og sejle med motor. Og rygter om, inden fra brødrene Nielsen, at der er en bjørn. De har set et fodspor af en bjørn, som var dobbelt så stort som 2 hænder. Eller altså så stort som 2 hænder. Fiskeriet midlertidigt afbrudt. Kæmpe splint. Velkommen til Arild og Thomas Christians fisketeam. Jeg vil nu prøve at demonstrere, hvordan man muligvis kan fange fisk. Nej! Sådan fanger man en fisk. En lille, sød aborre. Så er vi på vej til Døderfallet. Bilen foran os er Carolina og Kåre, som vi har fået besøg af i går aftes. De er kørt fra Trondheim i Norge til Lagmansören langs det, der hedder Indalselven. I 1700-tallet var der en skovhugger, som gerne ville transportere alt tømmeret ned ad floden. Han valgte at bygge en lille omvej, som ikke var så meget foss i, men han kom til at lave den lidt for stor, så det resulterede i, at hele vandfaldet det døde fuldstændig ud. Så dels viser det sig, at det var meget sværere at grave den der rende til tømmeret, end man troede, så det gik galt igen og igen og igen. Trykket heroppe fra over på den tilstødende blev så kraftigt, så det simpelthen blev brudt igennem, og på 4 timer så var vandet væk herfra. Den tekniske idé var, at der var en bæk ved siden af, og ved at bruge den vandkraft, der var i bækken, så kunne han sørge for, at der kom ligesom et hul igennem over til det område over på den anden side. Så er vi igen på vej på tur, og vi er på vej til Vätterberget. Vi krydrer det med vafler med hjortronsylt. Til elven med koen og deres kufferter, og så sejlede de på en tømmerflåde ned ad elven. Fordi der boede min farmors familie. Hele huset overfor, Ørlunds, var min farmors slægt. Og derover var der flere huse, og der boede hendes
Om ikke hendes søskende, så hendes kusiner og fætre. Jeg kan ikke huske det præcis. Men ja. Så dengang var det Nilssons og Ørlunds, var de to familier, der boede i byen. Sidste aften med Karolina og Kåre, inden de drager videre til Norge igen. Lige for en orienterings skyld, så er det jo her i det dejlige hus, som oldefar har bygget. Næste er det din. Han bor brødrene Olsen. Nej, brødrene Nielsen. Hvad er det, du har fundet der, Ejl? En majstang. Så er vi ved Bergeforsen. Vi har pakket alt fiskegræd. Der har allerede været et kæmpe bid, som desværre slap fra lige til sidst og spiste vores blink. Vi kunne næsten fange den med et langt net. Det er som at være på hvalsafari. Brøndby spiller nu. Hvem skal de møde i første runde? Esbjerg. Brøndby. FCK vandt jo 3-0 over Lyngby. Silkeborg spiller 0-0 med OB. Ja, rigtigt. Det er da en god debut. Så er vi kommet på Arnøen, som ligger ud fra Sundsvalls kyst. Så sidder vi her ved elven. Ejl sidder og tænker store tanker. Skal vi lige se Ejls udsigt?